Hold nummer 95 på vej forbi. Hold nummer 119 på vej forbi. 124 på vej forbi. 173. Hold nummer 39. Hold nummer 3. Der er faktisk også hold på vej i mål. Her løber på vej i mål. Jeg er sikker på, at vi får en spurt til sidst. Der er masser af løber ude på ruten. Giv dem en hånd, giv dem en hånd. Jeg er sikker på, hold 106 nummer 3, han begynder at lunde lidt, når han tager forbi. Han får alt det knapsælger fra de unge piger. Ja, se det så. Det er en fornøjelse.